Bogø den 29. maj 2011. Spiret faldt jo ned. Vi er ved øens gamle navigationsskole fra 1866. Og da vi så skulle have spiret op igen og skulle det sat fast, så skulle vi have loftet af nede i undersiden af tårnet. Og der dukkede flaskeposten op fra fortiden. Bogø den 22. oktober 1884. Blækket det har jeg lånt, og pennen den har jeg stjålet. Og nu vil jeg begynde min historie. Jeg tror, der har været øl i. Det tror jeg. Og de har drukket øllet først. I gammel tid husede skolen sømandselever fra hele landet. Bygningen her blev opført i 1884, og med den en hilsen fra fortiden. Hårene rejste sig simpelthen på armene og på ryggen af mig, og jeg mærkede historiens vingesus. Men historien stopper ikke der. For 2 dage siden gik smeden i gang med at reparere skolens spir og fandt dette. Rosenborg Bryghus, København. Og det er blikkenslagerne, mens Svende fra Horsens. Fra 1884. 22. oktober. Her var der mange unge piger her dengang, så man kunne få sig lidt, hvornår det skulle være. Og drikkevarer og alting tager man på kredit. Og mine læsere ved jo nok, at i sløje tider må man hugge, hvor man kan. Mia Gerdrup er født og opvokset lige her på Bogø, og hun er lidt af en egnsentusiast. At finde noget, som er skrevet i øjeblikket af nogen, der har været der lige nu, det er endnu bedre end at kende historien om navigationsskolen. Fordi det er virkelig historie. Således har fortid fundet vej til nutid med lånt blæk og stjålen pen. Med en venlig hilsen til alle mine efterkommere. Bogø 12. oktober 84. Underdanigst Harald Julius Hansen, Dragør.